Jeg hedder Sofie, og til daglig så går jeg på Aalborghus Gymnasium oppe i Nordjylland. Jeg hedder John Christensen, og jeg er så heldig, at jeg er blevet folkepensionist. To nordjyder og et folketing. Jeg er taget fra Nordjylland herover for at opleve en masse og lære om som politikerne og hvad de står for. 11 kandidater og 10 besøg. Jamen, jeg håber, jeg bliver taget godt imod og bliver for borgen her vist rundt. Jeg håber også, at jeg bliver klogere på, hvad jeg skal stemme. Jeg har aldrig været på Christiansborg i mit liv. Og jeg synes også, det er dejligt, at nordjyske politikere, de gerne vil se mig herover. Det er John og Sofie på borgen. Nå, det er jo så. Vi møder to af de partier, som jo ikke er herinde nu. Det bliver spændende. Det gør. Hvor det er kristendemokraterne, de har siddet før, det ved jeg. Ja. De nye kan jeg ikke have mig til. Nu må jeg se, om de kan slås lidt om den her. Okay. Taletid. Ja, det bliver spændende. Tror jeg, jeg kan se dem. Ja, nu glæder jeg mig så til at møde kristendemokraterne, nye borgerlige, og se og høre på, om de har en sag, der virkelig kan få dem her ind i Folketinget. For så kan jeg være Sofie og mig, vi stiller op også. Jeg tror, at det her møde det bliver lidt anderledes end de andre, vi har været inde og snakke med. Fordi de skal være to, der sidder, og måske der kommer en lille diskussion ud af det. Hej. Sofie. Hej. Goddag. John. Goddag. Og det er John. Og John. Tak fordi I vil se mig. Jamen. Eller os. Eller det, jeg må det for. Hvis I tager den her. Ja, så kan du holde den med mig. Ja, så gerne. Ja, jo, John. Men skal vi ikke sætte os ned? Jo. Ja. Jo, tak for det. Altså, vi har jo glædet os til at møde jer. Kristendemokraterne kender jer. Jeg er en gammel skole og stemt igennem rigtig mange år. Med nye borgerlige, dem har jeg nu aldrig hørt om. Det nu passer ikke, men jeg, de har i hvert fald aldrig været repræsenteret her på borgen. Og hvor mange år er det siden, I har været ind sidst? Vi var repræsenteret i 2011 med Per Ørum Jørgensen. Ja. Hvor vi faktisk fik 150 ekstra hospicepladser på finansloven. Og flere andre gode ting, selvom vi kun havde et mandat. Så det var en god tid, trods alt. Men vi ville gerne forlænge den med en 4-årig valgperiode, mindst. Ja, og nye borgerlige, hvad er det, I vil ind og sætte jeres fodtryk på? To ting. Aller vigtigst. Så er det jo at standse den uønskede indvandring til Danmark. Og læg mærke til at sige den uønskede indvandring. Vi er ikke modstandere af indvandring, men vi er modstandere af indvandring, som vi ikke har styr på. Det er den ene ting. Den anden ting, det er meget aktuelt i de her dage. Hvem er det nu lige, der bestemmer, hvordan vi skal have barselsorlov her i landet? Er det os, eller er det EU? Og det er lidt besynderligt at sidde herinde på Christiansborg og skulle sige, det er EU. Det bør det ikke være. Vores andet programpunkt er, at vi skal ud af EU for at bevare vores selvbestemmelse. Jamen det første, han siger, er ud med indvandrerne. Jeg bakker ud. Jeg kan straks mærke, at det er to mennesker, der brænder for deres politik. Og det tænker jeg også nu, når det er noget nyt politik, der kommer op, så er det klart, at de virkelig brænder for det. Ja, vi er jo kristendemokrater. Der har vi jo allerede næsten et par... En helt anden boldgade. Vi mener, at alle mennesker er unikke, og man ikke kan dele folk op efter hverken hudfarve, etnicitet eller på anden måde. KD står for kristendemokraterne, og det er nogle værdier og nogle holdninger, som det er, vi tager fra det kristne værdigrundlag, som vi er bygget på i over 1000 år. Det er ansvaret for vores klode, og så er det, at man ikke behøver at træde på det menneske, der ligger ned. Hvis man har det rigtig skidt, hvis man er socialt udsat, så skal man sørge for, at de mennesker hjælpes op, tror, så de kan tage vare på sig selv. Jeg bryder ind her, fordi jeg sidder med samme fornemmelse, som når venstrefløjen siger, at de bygger på humanisme underforstået, at det gør vi andre ikke. Mm. Når du siger, at I bygger på kristne værdier, det gør jeg sørge med også, det gør vi også. Men vi har ikke behov for at sætte det i vores navn. Vi er et politisk parti, vi er ikke et religiøst parti. Og det vil jeg også sige, vi er et politisk parti, vi er ikke et religiøst parti. Nej, men I er jo enige, det er jo dejligt. Debatten går jo livligt. Der er jo rift om mikrofonen, de kan næsten ikke undvære den, nogen af dem. Altså man kan i hvert fald tydeligt mærke på Stig for eksempel, at han snakker højt, og han snakker tydeligt og hurtigt også, så han har meget på hjertet at sige. Sælger det billetter, det her? Tror I får sådan en plads, når en gang her det nye folketing træder ind? Altså i Nye Borgerlige er vi meget sikre. Det siger diverse prognoser, at nogle til prognoser snakker om helt op til 10 mandater. Jeg var meget overrasket over, at Poul havde en idé om, at prognoserne de siger, de kommer ind med mindst 10 mandater. Den glæder jeg mig til at se. Lad os så høre, kom I ind den her gang?
Ja, selvfølgelig gør vi det. Nå, Stig mener jo også, at kristendemokraterne kommer ind. De tror jeg nok, de har en bedre mulighed. Og det gør vi, ikke mindst fordi vi har en situation, hvor det er, at man behøver ikke at træde på de mennesker, som ingenting har. Nu nævnte du lige før om de mennesker, der søger asyl her. Hvis et menneske er forfulgt, hvis et menneske er truet... Nu skal I to ikke begynde det asylpolitik. Men nu kommer, I to skal komme med hver jeres program. Nu kommer den her, fordi du, vi kommer, når du spørger, om vi kommer i Folketinget, så handler det jo om, at man i dag, også fra blå side, men også langt ind i rød side, laver hjemsendelsesydelse i stedet for inklusion. Da de begynder at sidde og hugge efter den her mikrofon, og den ene vil angribe den anden, så går det her ordstyr, at den gik jo direkte ind i mig, og så måtte jeg til at korte lidt af og fortælle dem, hvordan skabet det står. Det laver vi så lige ved dit lige sidste ord lige nu. De skal jo dele taletid, og jeg ved ikke, de selv havde stopur, fordi de var meget aktive på den her mikrofon. Heldigvis havde vi kun den ene, så der var kun én, der kunne snakke ad gangen. Jeg ved ikke, hvordan det havde endt, hvis ikke John han var brugt ind, så det havde været sjovt at se. Jamen, jeg synes, at vi har siddet og sludret godt her sammen. Landstingssalen ligger jo herinde. Skulle vi ikke prøve hen til den sal? Der er jo ikke lige landsting i dag, men det må vi jo nok sige. Jeg kan ikke engang huske, hvor mange år siden der er det. Det blev afskaffet. Men det er jo stadigvæk en interessant sted. Vi har skulle ikke prøve hen til det lokale. Vi kigger. Godt. Nu er jeg lidt spændt på, hvordan de kommer op på toppen af sagerne, og de skal hver især svare på det kritiske spørgsmål. Jamen, nu er vi så kommet herind, og nu kan I se, hatten er kommet på bordet her. Sofie og jeg, vi hjemmefra skulle vi jo finde nogle spørgsmål, hvad vi skulle stille til her. Og vi har så kaldt den hatten med de kritiske spørgsmål. I skal ikke være så der bange for, så kritisk er den nok ikke. Vi er så enige om, nu kan du få lov at trække et, men I kommer til at svare på hver for sig. Ja. Ikke fordi I skal være enige. Nej. Du trækker, du læser det. Ja. Ja. Nu har jeg jo ikke mine briller her. Nej, se, men... Der står, hvordan skal vi borgere... Prøv at lade stige, så læser den, hvis nej, ikke du hvordan kan skal se. Vi borgere genvinde, står der det? Ja, genvinde vores tillid, til et system, der gang på gang... Hvad står der? Taber milliarder på fejlinvesteringer. Ja, ja. Det er ikke engang fejlinvesteringer, det er det jo også. Ja, min tillid er væk. Vi har snakket om det her sagt. Min tillid, den er væk. Ja, men nu kan man så også diskutere, hvad er det for nogle fejlinvesteringer, vi snakker om? Altså vi, og det er jo igen ny borgerlig politik, vi siger, hov, de 33 netto milliarder, som fejlslagen indvandring har kostet, det er der i allerhøjeste grad en fejlslagen investering. Og den kommer til at løbe lige så langt øjet rækker, siger Christian Jensen. Men nu vil jeg ikke tage det andet som det med indvandring, som fejlinvestering. Jamen, du skal jeg ikke tage. Du læser sedlen. Og jeg læser sedlen, og jeg siger, hvis jeg siger skolereform, hvor man har lavet heledagsskole ud over hele landet, i stedet for at bruge pengene der, hvor der var socialt brug for det, så havde man sandelig brugt de penge meget, meget bedre. Og det en gang til, nu har vi en region, debat om regionerne, de skal nedlægges. Hvor man nedlægger regioner for at sætte en bestyrelse ind, der skal lave nøjagtigt det samme som regionerne. Det vil sige, at man fjerner bare det demokratiske grundlag for, at folket har styring med. Hvad sker der? Jeg kunne da godt være enig med Stig i, om pengene er brugt forkert på skoleområdet. Men jeg har ikke baggrunden for det. Altså, jeg er ikke enig med nogen af dem politisk, så det er ikke fordi, at jeg tænker, at jeg vil ind i den diskussion, de har. Nå. Hvad vil I kunne gøre for Nordjylland? Vi kan gøre mange ting, om det er nok ikke nye motorveje, I mangler op lige i øjeblikket, så vidt jeg har forstået. Men der er mangel på arbejdskraft i Nordjylland, der er mangel på faglært arbejdskraft, der er problemer med ambulancetider, der er problemer med akutpladser, der er for langt til sygehusene, der er noget med en tredje limfjordsforbindelse. Der er rigtig mange ting i Nordjylland, som man kan gøre noget ved. Og det, jeg synes, vi bedst kan gøre, det er at overlade til nordjyderne at finde ud af, hvad der er vigtigst i Nordjylland, og så få det prioriteret. Det lyder godt. Det var kort og godt. En ting, Poul og jeg i hvert fald er enige om, det var Stoffert, han satte sig ind i op i Nordjylland. Han vidste godt, at vi skulle måske ikke have flere motorveje. Så der var jeg helt enig med. Nordjylland er også mit land, selvom jeg bor i Hørsholm. Nordjylland skal derfor også tilgodeses, også når det drejer sig om infrastruktur, som for eksempel motorvej til Hanstholm. Vi skal sørge for, at der er 2 lægehelikopter permanent deroppe. Jeg ved godt, der er 2 lige nu. Vi skal også ind og støtte de frie skoler,
Vi skal sikre nære hospitaler, fordi det er den tryghed, når det er, at man får en blærebetændelse, eller man bare skal have en stivkrampevaccination, at man så ikke skal køre i mange, ved ikke hvor mange kilometer, ind til det nærmeste supersygehus og stå i kø derinde. Det var kort to rigtig gode svar, synes jeg. Jeg er lidt stolt af at komme hjem til Nordjylland nu. Ja, det er godt. Hvis ikke der er mere, Sofie, så synes jeg, at vi skal sige tusind tak til dem. Jeg synes egentlig, de svarer godt på spørgsmålene begge to. Det er to vidt forskellige meninger, så jeg har lidt svært ved at sammenligne det. Jeg må sige, at krydset fik de ikke flyttet herover. De fik nok mere cementeret herover. Jeg er slet ikke et sekund i tvivl nu. Tusind tak, fordi I vil se os herinde. Det var rigtig hyggeligt. Ja, det er godt, John. Kan I have det godt, så længe. Ja, tak, og god rejse. Jo, tak. Jeg havde min skepsis, da jeg blev inviteret herover sammen med Sofie. Jeg var ikke skepsis mod Sofie, men kom herover til alle de her politikere, man ser på tv, og så med et kamera strukken lige ind i snotten og en mikrofon, har du hørt her. Jeg må sige, når ugen den er gået her, det har været ganske fornøjeligt. Jeg er næsten helt ked af, at jeg skal hjem igen. Jeg føler mig mega heldig over at få den her mulighed for at besøge alle de politikere og besøge Borgen. Og så selvfølgelig John, det har også været en oplevelse i sig selv. Det har været en fornøjelse.